ud nu. Jeg gør mig med. Okay. Jeg er blevet skør. Nu står jeg også og smager frokost til min lille søster. Hvornår går vi? Vi går nu. Men sagde mor ikke, at vi havde lagt dem penge til slik? Jo, men den bruger vi på æbler. Nej. Jo. Og nu går vi altså ind og køber slik. Yay. Yeah. Kom så. Ej, skal vi gå på legepladsen? Okay. Nu den baby i skraldespanden. Jeg gider ikke mere. Nej. Lid med den. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Hold nu op med det der. Hold nu op. Jeg kan ikke. Ved du hvad? Hvis du ikke smider den baby i skraldespanden nu, så kører jeg uden dig. Forstået? Pis, det er færdigt. Okay. Har du også lige skraldespanden? Ja. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det er jo en lille baby. Ej, hvordan kan nogen smide sådan en lille en ud? Voksne er virkelig mærkelige. Pas på den store sorte hund. Det går til angreb! Jeg redder babyen! Den blev bakke! Og det var vores meget gode historie om Kaja og Lars. Man smider da ikke børn i skraldespanden. Hej hej!